Hej så alle sammen og velkommen til den her video. Vi starter hårdt ud. Jeg har fået... I skal ikke tage buret der, det er bare mundbladet. Jeg har endelig fået min pakke fra Wish igen. Jeg har gået lidt i stykker her. Jeg ved ikke hvad der er i. Men lad os åbne. Jeg ved bare... Det eneste, jeg ved ikke hvad der er i. Papir her. Nå, ja, nu ved jeg godt, hvad det er. Tada! 1, 2 og 3. Hvor fanden er min... Der! Jeg bestilte så en her. Det er en damper. Slags damper. Det er bare til børn. Oj, så tager man skruer den her på. Den her. Så har jeg noget et eller andet. Så jeg har en oppe heroppe. Noget væske med slik smag. Eller noget. Så skruer man den her på. Skal vi se. Sådan der. Så ser det sådan ud. Så suger man her, så får man sådan noget væske. Sådan noget slags slik op. Det smager godt. Og nu har jeg fået 3 forskellige hoveder. Jeg har fået en sort, en blå, og dem der går i min klasse, jeg kan godt prøve at tage den med en dag. Så. Hvis I godt kunne lide den her video, så må jeg gerne endelig give en like. Og så kan I skrive ned i kommentaren, dernede i kommentaren, hvad min næste video skal handle om. Og hvis I skriver dernede, at Rasmus, du skal lave en anden spilvideo, så lav bare spilvideo. Så kan I også bare skrive, hvad der for spil jeg skal lave. Der er Diablo, GTA, Minecraft. Det er det. Er det ikke? Jo, indtil videre er det i hvert fald. Minecraft, GTA og Diablo. Diablo, det... Alle dem, der ikke ved, hvad Diablo er, det er så et spil, hvor man går rundt i sådan nogle forskellige verdener, og så klarer man med baner. Jeg har level 29 eller 28, jeg kan ikke huske det. Jeg sidder og spiller det hver dag, så hvis I godt kunne lide at se det, så endelig gør det så. Jeg tror, jeg vil runde den her video af, og alle dem, der ser den her video, vi ses i morgen på min klasse. Shit is. Vi ses, morgen.